Vi står på Skanderborg Bryghus. Vi startede i 2015, hvor vi havde en årsproduktion på ca. 125.000 liter. Så er vi her i 18 og ind i 19 blevet en rigtig stor. 4 millioner liter kan vi nu. Vi har 750 aktionærer og ca. 100 frivillige, der kommer og hjælper med forskellige ting. Vi har en stor del af IFM's sensorer, trykføler og niveaukontrol på vores tanke, på vores bryghus, på det hele. Og en del af det, eller meget af det, er GEA, der har stået for implementeringen og leveringen af. Vi har fra andre firmaer, hollandske firmaer, italienske firmaer, som også benytter IFM's produkter. Så det er vi rigtig godt tilfredse med. Vi er meget tilfredse med, at vi har så mange komponenter fra IFM, der har de fælleste træk, og vi kan justere på dem, vi kan kalibrere på dem og indstille monitor på dem. Så det er vi rigtig glade for, at vi ikke skal ud til 10 forskellige leverandører af sensorer, at vi bliver med én. GEA er en ingeniørvirksomhed, som arbejder i hele verden. Vi producerer procesudstyr til mange forskellige industrier. Ja, jeg synes, IFM er en god sparringspartner at have i en proces, hvor man skal ingeniere sådan et nyt bryggeri her. Fordi IFM har viden om de instrumenter, som kan bruges til de forskellige steder i processen. Og så kan vi på den måde kan vi indgå et samarbejde om, hvilke instrumenttyper, der er velegnet til de forskellige steder i processen. Vi er rigtig tilfredse med samarbejdet med IFM og GEA. Vi har en leverandør og en support på den modsatte side af vejen, som frisk kommer springende, når vi har problemer og temaer. Så vi er rigtig tilfredse. Og jeg kender IFM siden 99, hvor jeg har arbejdet sammen med dem i min tid i Windows-industrien.